det skohånd, det bøjer bare lort. Og lige se, hvor du drikker, mand. Jeg har ikke fået min sko på. Prøv lige at hjælpe ham på med det. Det gør det selv. Det er dig, der er kosten i forholdet. Nu har sparet for at køre spil. Så er det ikke fint nok, det der. Nej, det er sgu. Nej, det er det altså ikke. Og ikke med den der igen. Tjørn, prøv lige at sætte dig her, så hjælper jeg dem på. Sæt dig her, Søren. Ej, skal jeg med den. Men det skal også tage det. Kæft, du gjorde det bare med vilje, det der, det gjorde du. Nej. Ready ho! Ready ho! Det er søs. Lad være! Hjælp, jeg slår dig hjem. Søren. Søren. Det er der, man hedder skohovederen. Hallo? Nej, jeg skal tænke sig på. Nu kommer det. Nej, den er fandme flække. Fuck, du har baller af stål, mand, de fede svin. Det er Mathias. Ja, og det er så også helt i overkøbet. Så det er jo ikke til det her. Nej, så lad mig. Det er det, jeg siger. Så tager jeg den anden. Så er det god. Kom nu, fod på. Jeg kan ikke. Hvor fanden er bundet lort henne? Min hat er der. Pas bare. Jeg er klar. Men jeg synes godt have den der trækben. Trakt. Ja, nej, ikke. Den er så i plads. Bliver det på skohorn? Ja. Fuck, du ved, at min bedstefar, han kommer på vej hjem. Kom nu på med hen. Det er så ikke skide godt. Nej, det er godt der. Nej, det kan. Det er hiver blandt. Ja. Nu kommer det Christian der. Ja, kom så. Op ind, op ind. Ja! Simpelthen, det er mega. For 29,95, det skal ikke være. Dirk et grin, mand! Jamen Askepot, det er jo din fod! Det er lidt synd at snakke i dag. Hvad fanden har du bundet det lort? Ej, jeg lover på det hjælp med sko på med det. Fuck, men så ved du, at min mor hun har det sådan om hverdagen. Det er så... Hold da rigtigt, jeg står her. Hold da kommer, tak. Hvad? Nej. Jo, Kasper. Jeg kan ikke bare tænde den ståsede det kan jeg også. Ja, prøv igen det. Kom med skoene. Det gør fandme. Og med bare i hånden. Ja, gør det, mand. Så tager vi en øl med på vejen. Kom så. Snart. Hej med det. Skal vi lige gå med dig?